God dag alle sammen, og velkommen til den her video. Det er også Bob Brick her, og i dag guys, skal vi simpelthen tjekke et Lego Star Wars sæt ud, der simpelthen passer til The Mandalorian sæson 2. Det her, det er simpelthen sæt nummer 75311 Imperial Armored Marauder. I det her sæt får man simpelthen 478 klodser med, så får man simpelthen også 4 minifigurer med, og så koster det her sæt simpelthen 350 kroner inde på Legos hjemmeside. Det her sæt kom simpelthen ud i 2021, men man kan stadig få det her sæt i dag inde på Legos hjemmeside. Det vi simpelthen starter med at tjekke ud, guys, er selvfølgelig selve kassen. Og ja, selve kassen ser virkelig, virkelig cool ud. Vi har selvfølgelig navnet her, sætnummeret, hvor mange år man skal være og alt det der. Ellers så har vi bare selve den her Marauder på boxartet. Vi har den her planet, som Marauderen kører på i The Mandalorian, eller svæver på i The Mandalorian, fordi ja, det er jo ikke en bil. Vi er jo simpelthen i Star Wars-universet, men i hvert fald den her lava-planet, de er på. Jeg kan ikke helt huske, hvad den hedder. Men ja, overhovedet kan jeg virkelig godt lide baggrunden og det hele. Så har vi The Mandalorian heroppe i toppen, og ja, så har vi ellers bare det her virkelig cool hvide med alle de her pieces, som ser virkelig, virkelig cool ud, og så står der selvfølgelig Lego Star Wars, og så står der også Disney hernede i hjørnet. Hvis vi kigger her, står der bare Lego Star Wars igen, det her fede boxart med alle klodserne og hele. Vi har også noget side boxart, som I kan se her, med Grief Karga på, og selve Marauderen. Og ja, så om bagpå kan man simpelthen også bare se alt, hvad sættet kan, som I kan se, og ja, det kommer jeg selvfølgelig også til at vise i den her video. Nu er det simpelthen blevet tid til at tjekke selve buildet ud, som er Marauderen. Og ja, jeg kan sige på forhånd, jeg kan virkelig, virkelig godt lide den her Marauder. Så jeg tænker simpelthen bare, at vi starter her i fronten, og så går vi ellers bare tilbage. Så ja, her i fronten ser den virkelig, virkelig cool ud. Den er virkelig, virkelig smooth. Og ja, formen ser virkelig, virkelig cool ud. Det ligner virkelig godt Marauderen fra The Mandalorian. Eller fronten ligner godt fronten på det her fartøj i The Mandalorian. Så ja. Og ja, igen, det er virkelig, virkelig smooth. Jeg elsker virkelig det her piece. Det er virkelig, virkelig smooth. Det her piece, det plejer Lego at bruge til sådan en minifigurstand. Så ja, det er rimelig fedt at se, at de vælger at bruge det. Det der, man kan i hvert fald også åbne her, og så kan der simpelthen sidde en minifigur herinde. Så det er virkelig, virkelig cool. Man kan åbne virkelig, virkelig smooth. Og ja, det er virkelig nemt at få en figur herind, fordi man simpelthen både kan åbne ja, den her op, og så også taget op. Og ja, som I kan se, er der også lige en kontrolpanel. Så ja, det er også rimelig cool. Så har vi også nogle stuntshooters her. De kan selvfølgelig skyde af. Fordi ja, det er stuntshooters, og ja, stuntshooters kan skyde af. Jeg synes, det er rimelig cool. Der er de her stuntshooters, og ja, de har skudt i den her lysegrønne farve også. Virkelig, virkelig cool i den her gennemsigtige lysegrønne farve. Der er også et lille vindue ind her, så man kan se stormtrooperen, så det er også rimelig fedt. Og ja, overhovedet synes jeg, at fronten her ser virkelig, virkelig cool ud. Så er der simpelthen også et sted her, hvor man simpelthen kan åbne, og det kan man simpelthen på begge sider. Det er på en måde bare en dør. Man kan ikke få en stormtrooper igennem, sådan hans hjelm rammer sådan ja, heroppe, og ja, jeg tror faktisk ikke, man kan få nogen minifigur igennem, så det er sådan en lille smule ærgerligt, men det er fedt nok, at man kan åbne her og lege af en minifigur. Simpelthen, jeg går ud af døren, og ja, der er selvfølgelig også en dør på den anden side, som I kan se, at det bare helt ens over på den her side, og ja, man kan åbne rimelig nemt, man tager bare den her op, og så den her ned. Så ja, det er rimelig nemt at åbne. Ja, jeg synes, de her døre er rimelig cool, og ja, igen, de åbner virkelig smooth og lukker også smooth, selvfølgelig. Oven på taget på Marauderen er der simpelthen også en lem her, man kan åbne, og så kan man simpelthen bare stille en minifigur, så det er virkelig, virkelig cool. Den her lem ser rimelig cool ud med det her runde piece og det hele, og ja, det er rimelig cool, at man kan det. Der er simpelthen også sådan her en lem, man kan åbne her, og så som I kan se, er der simpelthen to sæder hernede i Marauderen, hvor man simpelthen kan sætte nogle minifigurer. Så ja, der er simpelthen plads til to stormtrooper eller nogle andre figurer herinde i Marauderen. Så det er også rimelig cool, og den her lem er også rimelig detaljeret med de her pieces og det hele. Så ja, det ser også rimelig cool ud. Der er også nogle rimelig glatte pieces her. Det ser rimelig smooth ud her. Det kan jeg rimelig godt lide. Så har vi også de her sider, der sådan går ud. Det er selvfølgelig helt det samme på den anden side. De går sådan lidt udad, så det ser også rigtig, rigtig cool ud. Der er en kanon her, man simpelthen kan dreje til siden. Den kan selvfølgelig ikke skyde af, men man kan simpelthen dreje den sådan her til siden. Og ja, der er selvfølgelig også en kanon om på den anden side, der kan helt det samme. Så har vi også en lem her, man kan åbne. Og ja, inde i det her rum er der simpelthen sådan her en lille imperie
Crate. Jeg kan ikke helt huske, om der er noget i den. Jeg gider ikke lige at tage den ud, fordi det er lidt besværligt, men det er i hvert fald et print, der er på den her crate. Så det er virkelig, virkelig cool at se. Det er en lille smule sådan svært at åbne den her lem, men man kan gøre det. Og ja, hvis vi kigger over på den anden side, kan man også åbne den her lem, og der er endnu en af de her crates. Nu kan jeg faktisk godt lige tage den ud og vise jer, hvad der er inde i den. Så ja, inde i den er der simpelthen bare en lysegrøn stot. Så ja, det er rimelig basic. Det er bare en lysegrøn stot, og jeg kan også lige vise jer her på siden, at der også er et print, eller der er faktisk et print hele vejen rundt. Der er en PA-logoet her, og så er der noget skrift. Så ja, det er rimelig cool. Jeg tror faktisk, at i brugsanvisningen, de viser, at man ikke behøver at putte noget i dem, men jeg har bare valgt at putte nogle af de her ekstra stots til stotshooterne i. Så har vi simpelthen også en kæmpe kanon her omme bag på tanken. Den kan simpelthen dreje lidt rundt. Den kan ikke dreje hele vejen rundt, medmindre man vælger at customize den en lille smule. Så hvis man gerne vil have den dreje helt rundt, ligesom jeg kan her, så skal man egentlig bare tage et piece ud, som der sådan, ja, sidder sådan hernede på det her piece. Nu kan jeg ikke lige vise jer pieceet, men der sidder i hvert fald et, eller brugsanvisningen viser, at man skal sætte sådan her et piece på, der simpelthen gør, så den kun kan dreje sådan til siden. Den stopper den agtigt. Men hvis man vælger ikke at tage det piece på, så kan den simpelthen dreje hele vejen rundt, og det synes jeg bare er meget federe. Så ja, det var bare en lille ting, jeg gerne lige gad at fortælle jer, men ellers, hvis I gider at ændre sættet, så kan den kun dreje sådan her til siden. Min kan så dreje hele vejen rundt, og på en måde forstår jeg også godt, hvorfor Lego har valgt at gøre, så den ikke kan dreje hele vejen rundt, fordi hvis en figur sidder herop, og den her kanon er her, så giver det ikke en mening, fordi så hvis den her kanon skyder, så bliver ham der nok ramt. Så ja, Lego har nok gjort det for at gøre det lidt mere realistisk, eller har de bare valgt at gøre det. Jeg ved ikke helt, hvorfor de har valgt at putte det piece på, men jeg synes i hvert fald, det er federe at kunne dreje den hele vejen rundt. Så ja, det er en anbefaling til jer guys derude, og jeg har ikke helt fattet, hvordan man skal gøre det, så kan I bare finde en tutorial på YouTube, fordi ja, jeg forklarede det ikke særlig godt, og jeg har heller ikke det originale piece på mig, så jeg kan ikke rigtig vise jer det, men i hvert fald er den her kanon virkelig, virkelig cool. Jeg har nogle start shooters, bum bum, de kan simpelthen skyde af, så det er rimelig cool. Og så ser den også rimelig cool ud, synes jeg, den her kanon. Den er rimelig smooth, den bruger mange af de her smooth pieces, jeg kan rimelig godt lide den. Man kan simpelthen også sætte en figur her inde i kanonen, eller ja, der er i hvert fald et sæde, hvor man kan sætte en figur, og ja, så kan man simpelthen lege, at han sidder og styrer kanonen, og ja, som I kan se, så drejer sædet også rundt, når man simpelthen drejer kanonen, så det er også rimelig cool, og ja, man kan bare åbne den her lem, og ja, den her lem ser virkelig, virkelig cool ud, synes jeg. Der er også et lille vindue, så ja, hvis der sidder en stormtrooper, kunne man nok godt lige se ham. Så har vi også nogle motorer her. Der er de her blå pieces, som skal ligne sådan noget motorværk, og ja, de ser rigtig, rigtig cool ud, de her blå studs i den her gennemsigtige farve. Det ser virkelig, virkelig cool ud, og ja, herom på bagsiden ser den også virkelig, virkelig cool ud med Rado'en. Så ja, jeg synes overhovedet, at det her build er virkelig, virkelig cool. Jeg elsker virkelig sådan her nogle Star Wars transporter, så ja, derfor skulle jeg selvfølgelig have det her sæt. Jeg elsker dem bare virkelig. Det er virkelig fedt at se, at der også er plads til så mange minifigurer i det her sæt. Jeg tror, der er plads til, nu skal jeg lige tænke, så der kan være en der, og så to her, og en der. Der er plads til sådan noget med 5 minifigurer i den her Marauder, og endda ekstra, hvis du bare sådan, ja, bare lægger dem ned i den, uden at sætte dem sådan på et sæde. Så ja, der er i hvert fald 5 sæder, eller sådan 5 steder, hvor det er lavet til, at der skal sidde minifigurer, så det er virkelig, virkelig cool, at der er plads til så mange figurer, og ja, der er så mange forskellige play features, man kan åbne dørene, det er virkelig nemt at få figurer ind i den, undtagen lige heroppe, det er lidt svært at åbne den her og få figurer ned, men ellers er det rimelig nemt at få figurer ind i den. Og ja, igen, der er så mange forskellige features. Der er den her virkelig, virkelig fede kanon. For overall synes jeg, at det her build er sindssygt, sindssygt fedt. Den ser virkelig, virkelig cool ud. Jeg ved godt, den er meget grå, men jeg synes stadig, at den er virkelig, virkelig cool, selvom den ikke har de vildeste farver. Nu er simpelthen blevet tid til at tjekke minifigurerne ud. Og ja, minifigurerne i det her sæt fejler i hvert fald heller ikke noget. De er virkelig, virkelig fede i min mening. Så for det første har vi simpelthen 2 stormtrooper i det her sæt. Det her, det er simpelthen nogle stormtrooper, der bruger det helt nye Lego Star Wars stormtrooper design. Og jeg synes, det her design er rimelig okay. Jeg er ikke en så stor fan af de her hjelme. Jeg kan bedre lide de gamle hjelme Lego simpelthen brugt til stormtrooperne, men det er ikke fordi jeg hader dem eller noget. De ser bare lidt for cartoony ud til min smag. Nedunder de her hjelme har vi simpelthen 2 forskellige ansigter, så det er fedt at se, at Lego simpelthen er begyndt på at bruge nogle forskellige ansigter, i stedet for det her angry clone ansigt hele tiden. I hvert fald har vi her en pige, og så har vi simpelthen en dreng her, og ja,
de her ansigter er virkelig, virkelig gule. Det her pigeansigt kan jeg virkelig, virkelig godt lide. Og ja, det kan man nemt bruge til andre minifigurer. Og ja, det her ansigt er faktisk også virkelig, virkelig cool. Så ja, det er bare fedt at se, at Lego vælger sådan at ja, skifte ansigterne lidt ud. Ja, de her Stormtrooper har selvfølgelig også nogle rigtig, rigtig gode prints. Ja, de er rigtig, rigtig detaljerede. Som accessory har de bare to standard blasters. Og ja, om bagpå har de selvfølgelig også nogle prints, som er virkelig, virkelig fede. Så har vi også en virkelig, virkelig cool minifigur af det her sæt, som er en Artillery Stormtrooper, eller en Artillery Trooper. Det er en virkelig, virkelig cool figur. Han er virkelig, virkelig detaljeret. Det er en Stormtrooper med sådan her nogle gule farver på, og det ser bare sindssygt, sindssygt fedt ud. Så ja, det er bare den standarde Stormtrooper-hjelm. Ja, ligesom de her Stormtrooper, vi kiggede på før, bare med nogle gule striber. Og ja, det her gule ser virkelig, virkelig fedt ud, hvis jeg selv skulle sige det. Og ja, igen har han de samme prints som de andre Stormtrooper, bare med nogle gule markeringer, og det ser bare virkelig, virkelig cool ud. Så har den her minifigur også en virkelig, virkelig cool gul pauldron på. Jeg elsker, elsker virkelig de her pauldrons, så det er virkelig, virkelig fedt at se, at han simpelthen har en pauldron på. Så har han også en backpack på, eller en taske på. Jeg ved ikke helt, hvad det skal forestille, men han har i hvert fald en taske på, og ja, jeg gider ikke lige at tage den af og vise prinsene under den, fordi det er bare de samme prins, som ja, den helt standarde Stormtrooper. Men i hvert fald er det bare en virkelig, virkelig cool minifigur. Under hjelmen har vi simpelthen også et ansigt, der ikke bare er enkelt klon ansigt. Jeg har set, at Lego har brugt det ansigt på nogle andre Stormtrooper, men altså, de kan heller ikke sådan give hver en Stormtrooper sådan et forskelligt ansigt, fordi ja, det er bare umuligt. Så ja, men det er i hvert fald et rimelig okay ansigt. Jeg ved, har han også den her ting, jeg ikke kan huske, hvad hedder. Det er i hvert fald sådan en, hvor du putter en granat ned i den, og så kan han simpelthen skyde en granat op. Det findes også i virkeligheden. Det er også virkelig, virkelig cool. Det er simpelthen hans accessory. Han har ikke nogen blaster, men han har bare den her. Og ja, det er et virkelig, virkelig cool build, og det ligner rigtig, rigtig godt. I hvert fald er det her en virkelig, virkelig cool minifigur. Så som den sidste minifigur i det her sæt har vi simpelthen Grief Karker. Og ja, Grief Karker ser sindssygt, sindssygt gul ud. Han har nogle ekstremt, ekstremt fede prints. De er virkelig, virkelig detaljerede. Og det hele. Jeg elsker også virkelig det her mørkerøde color scheme og det hele. Som accessory har han simpelthen bare en lille blaster. Han har et virkelig, virkelig gul ansigt, der ligner ham rigtig, rigtig godt. Han bruger bare det her standarde fin hairpiece. Om bagved har han simpelthen også nogle prints, som ser rimelig fede ud. Og nu skal jeg lige tjekke. Nej, han har simpelthen ikke et ekstra ansigt. Han har kun et ansigt, og det synes jeg måske er en lille smule ærgerligt, men det er okay. Og alle den her minifigur, en virkelig, virkelig cool minifigur. Nu er det simpelthen blevet tid til at tale om valuen. Og ja, jeg synes, at man burde nok ikke købe det her Lego-sæt fra Legos hjemmeside, fordi jeg synes, 350 kroner er en lille smule dyrt. Det er okay, så ja, hvis du er i en Lego-butik og virkelig gerne vil have det her sæt, så vil jeg sige, at du burde købe det for 350 kroner, men hvis du har det fint med lige at vente 3 dage, til det bliver sendt fra klodskassen, så vil jeg sige, at du burde købe det fra klodskassen, fordi inde på klodskassen koster det simpelthen kun 250 kroner, og ja, det er overall en meget bedre pris. Ikke fordi 350 kroner ikke også er en okay pris. Men jeg synes overalt, det her sæt er et virkelig, virkelig godt sæt. Man får en virkelig god minifigur selection med. Og ja, selve Marauderen er også virkelig, virkelig, virkelig cool. Især hvis man elsker sådan her nogle transporter Star Wars sæt, som jeg gør. Så ja, jeg kan anbefale det her sæt lige meget, hvad for en pris du kan finde det til. Medmindre du finder det her sæt på DBA til 500 kroner, så burde du nok ikke købe det. Selvom jeg tror ikke, der er nogen, der sælger det for 500 kroner, men i hvert fald, I ved, hvad jeg mener. Jeg kan anbefale det her sæt lige meget hvad. Jeg fik det her sæt for 150 kroner på ja, DBA, så det er en sindssygt, sindssygt deal. Ja, hvis I gerne vil have det her sæt virkelig, virkelig billigt, så prøv at kigge ind på DBA. Det kan være, I er lige så heldige som mig. Men overhovedet kan jeg godt anbefale det her sæt. Det var simpelthen alt for den her video, guys. Jeg håber, at virkelig, I synes, den her video er god. Jeg synes, den her video var rigtig, rigtig sjov at lave. Husk selvfølgelig også smør den like-knap og subscribe til min kanal. Hvis I ikke allerede er subscribet, så vil jeg blive rigtig, rigtig taknemmelig. Og så vil jeg egentlig bare sige, håber vi ses i næste video, guys. Bye bye.